5, 6, 7. For første gang i Kapsalæsens historie er der i år dommere fra to festforeninger, så fokus er ekstra højt på årets kombatanter. Jamen, man skal kunne tælle til 10. Så mange gange skal de snurre rundt om flasken, ind mellem benene, og så skal man kunne sige go, når de har drukket en bajer. Så væskespejlet det lige passer med, når de vender den om, sådan det under markadet. Jeg tror, man skal kunne råbe meget højt, når hele publikum til at stå og larme i hovedet på en. Værsgo! Ingeniørerne har trænet hårdt op til kapsejladsen. For at optimere træningen har de haft besøg af flere dommere til at vurdere deres indsats. Kør! Dommerne stiller sig utrolig meget til rådighed for alle os som deltager. Man kan egentlig bare skrive på Facebook, om de ikke kommer ned og dømmer her i dag klokken 4 eller sådan noget. Og så stort set altid så kommer der en dommer op eller to, og så vil de gerne ligesom dømme en, og sådan, så man er alle sammen sikker på, at man spiller på de samme præmisser. 10, kør! Selvom dommerne gladeligt stiller op, når deltagerne spørger, så er det alligevel kommet bag på dommerkorpset, at der skulle bruges så meget tid på forberedelserne. Det er mere seriøst, end jeg troede, det var, da vi meldte os. Jeg tror, jeg havde ikke regnet med, at vi skulle mødes 4 gange om ugen og arrangere det her. Men det er sgu hyggeligt, når vi får diskuteret en masse regler og hilse på en masse dejlige mennesker. Med den værdifulde hjælp fra dommerne satser ingeniørerne i år på at omsætte 4 års finale deltagelser til succes. Jeg forventer meget stærkt, at vi kommer i finalen i år. Og så satser jeg virkelig meget på, at vi kan hive en sejr hjem i år. Det synes jeg lidt, at det må være vores tur til at gøre det efterhånden. Derfor har de været i skarp træning i alt slags vejr. Vi har trænet de sidste 2 måneder, mens der også var is ude på søen. Har vi banket en bane fri, for vi var ikke bange for at træne i kulde og hverken is. Selvom ingeniørerne gerne vil gøre sig til favoritter, så tror en af dommerne ikke på, at de løber med sejren. Nu har man holdt lidt øje med dem, der træner sig. Medicinerne, de er skarpe i år. Det var så umiddelbart min favoritter i år. Jeg tror også, de tørster efter pokalen, efter 2 års fravær.